Vi er lige nu kommet ned til den første turistattraktion, fordi i dag skal mig og Christian rundt og se de værst rated turistattraktioner i hele Danmark. Jeg har fundet en hel liste, og jeg har ikke fortalt Christian, hvad det er. Christian, hvad tror du den første den er? Et totalt oplagt bud er jo Den Lille Havfrue. Okay, og når vi har oplevet alle turistattraktionerne, så efterlader vi vores egen anmeldelse for at se, hvad vi rent faktisk synes. Og vi kommer til at være brutalt ærlige. Lige så ærlige som Christian nu er over for den her bænk. 2 ud af 5. Au. Okay Christian, vi er lige nu på vej hen til en af Danmarks allermest hypede turistattraktioner. Men jeg har været inde og se, at den faktisk har fået en helt jammerlig rating. Er det rigtigt? Prøv lige at overveje, hvor mange mennesker der er. Ja. Jeg ved ikke om årsagen til de dårlige anmeldelser også kan skyldes gangbarheden herude. Det er jo svært tilgængeligt. Folk de vælter rundt omkring os. Lige nu der tror jeg får det fulde ud af den her oplevelse her, som det er at komme ud og se en statue, der sidder på en sten. Jeg prøver simpelthen at leve mig ind i, hvordan det er at opleve den her simpelthen brandvarme statue. Jeg har fundet nogle anmeldelser af Den Lille Havfrue. Her kommer Villa Stellørian, som kommer ind med. Lille er den i hvert fald. Slet ikke det værd at tage hele vejen fra Skagen for at se den. Okay, så det er også vanvittigt at rejse hele vejen fra Skagen. Men prøv at forestille dig alle dem herovre, altså dem herovre, Christian, som har rejst altså fra udlandet for at se den her jammerlige lille statue. Jeg føler, det er synd for dem. Kan vi ikke prøve at spørge nogen, hvad de synes om det her? For jeg føler, det er, jeg ved ikke helt, altså det er sådan lidt snyd jo af Danmark at sige, at det her det er vores fedeste turistoplevelse, når den er altså absolute 1 star. It's nice, but it's a bit small. There are a lot of people, and a lot of people who standing in front of it and who are ruining the view. Okay. What if you were to give it a score of 1 to 5? 3. 3. Okay. It's not the best. Where are you visiting from? I'm from France. Greatest symbol in foreign countries, but little deception. Really? Okay. I thought it was bigger. If I take into account just the mermaid. Yes. 2. Jeg tænkte, skal vi ikke lige selv, nu har vi snakket med nogle turister, vi har prøvet at opleve det selv, vi har været nede og sidde på en sten. Hvis vi skal rate den her fra 1 til 5 og være bundærlige, hvad vil du så give den? Jeg lander nok også på 2 ud af 5. Jeg vil faktisk sige kudos til ham, franskmanden vi lige talte med. Han var ret sød ved den, vil jeg sige. Jeg vil sige selve havfruen 1 ud af 5 helt klart. Men det er jo havfruen, vi skal rate. Jeg er ligeglad med det her med udsigten er god og sådan noget. Ja. Det er jo statuen. Jeg synes, du er for sød. Jeg vil helt ærligt give den 1 ud af 5. Okay. Helt ærligt, og det er bundærligt. Den er super socks. Skal du have en? Men nu kommer vi så ind på det, sådan ligesom de turistoplevelser, som både er extremely dårlige, men som også er extremely dyre. Og det er som om, at de to ting de hænger sammen. At hvis der er noget, der er rigtig dyrt, så er det også rigtig dårligt. Okay, de her busser her, de har tilsammen fået 3,7 på Google. Men der er stadig nogen, som absolut hader dem her. Her er for eksempel Hanne Andersen, der skriver: jeg er ikke imponeret. Det fungerer ikke, som det burde. Måske fordi der ikke er busser nok. Og udover det, så noget af det, som folk de virkelig siger, det er, at det er helt crap lyd derinde. Og sådan, at de ting, man kommer forbi, man får overhovedet ikke forklaret ordentligt, hvad det er. Så lad os undersøge det, Christian. Okay, Christian, det her det skal simpelthen ende med at koste os 210 kroner per næse. Per mand? Ja. Christian, kan du fortælle os, hvad vi kan se på den her tur? Det er faktisk bare mod Østerbro. Det er faktisk bare mod Oceankaj. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Hvad er næste stop? Jamen, det er simpelthen færgeterminalen ved Oceankaj. Det er så dårligt. Okay, det er fuldstændig uhyggeligt at køre den her bus her. Er der en lækker base? Er der god bas? Nej, jeg hører, at Absalon han er blevet sat til at bygge en hovedstad på Sjælland. Mener du det? Ja. Altså er der sådan noget historie noget i? Der er noget byhistorie mere. Wow. Det er helt fantastisk flot. Det var det, vi er ude. Det var ubehageligt. Hvad sker der også, for der kan komme så mange ind lige pludselig? Vi har lige brugt 400 kroner på at køre, hvad der vil koste 12 kroner i en normal bus. Jeg må simpelthen bare sige 1 ud af 5. Fint nok, der er en audioguide derinde, og den kører de rigtige steder. Lad mig tage 210 kroner for at suse rundt på den her måde.
1 ud af 5 er det ikke lidt hårdt. Så de transporterer os rundt i byen, og hvis vi blev siddende, så kan vi jo bare sidde og se alle turistoplevelser i hele København for kun 210 kroner, og på at vi kunne sidde på vores flade røv. Og jeg tror også, jeg overvejer jo selvfølgelig ikke, hvis man nu er her i 24 timer, kan man selvfølgelig komme meget rundt. Og man kan både hoppe on, man kan også hoppe off. Jeg giver hoppe off bussen 2 ud af 5. Den er ikke helt skrald, men der er virkelig mange dårlige elementer, og det var absolut fyldt til bristepunktet. Okay, så lige nu der sidder jeg inde midt i Kongens Have, og Christian han lige går ud for at tisse, og vi er nu på vej ud på den næste turistoplevelse. Og den har altså kun fået en anmeldelse inde på TripAdvisor. Det er alt for dyrt for absolut ingenting. En god tur på kryds og tværs i Kongens Have, inklusiv forudsigelige gåder, der på ingen måde var udfordrende. Måske børn på 8-12 år ville synes, det er sjovt. Prisen er ren optrækkeri. Hvis prisen per person var for hele boksen, ville det stadig være dyrt. Kan ikke anbefales. Okay, så jeg skal altså lige nu til at bruge 300 kroner på noget, som der er én, der har lavet en anmeldelse af, hvor personen siger, at det her det er super duper socks. Okay, så nu har jeg booket turen, og vi skal åbenbart over finde en ladecykel, som har de ting, vi skal bruge, som står ved en eller anden indgang. Mystery Makers. Mysterielaverne. Det ser lidt uinteressant ud indtil videre. Så det vi har betalt 300 kroner for, det er inde i den her kasse her. Det virkede. We are the Mystery Makers. Da, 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 da. Er det ikke bare sådan en her, vi skal have gang i? Jo. Så ved du hvad? Jeg vil gerne give det pluspoint, fordi at det er sådan, det er ligesom her. Det er ikke en eller anden jammerlig app, vi skal have gang i. Det er faktisk meget fedt. Analogt, Christian. Det er noget, du forstår. Ikke? Jo. Pen and paper. Vi skriver det bare. Okay, lad os komme ud på en helt jammerlig rated walking tour. Det her, det skal eddermame være godt, hvis det skal være pengene værd. Det må jeg bare sige. Prøv at overveje, hvor mange der lå nede i den der kasse der. Altså, hver koster 300 kroner. Jeg tænker, det er en god forretningsmodel. Kapitel 1. Kongen ligger for døden. I er blevet samlet her, fordi I er kongens uægte børn. I lever i ussel fattigdom, men har for et bedre liv. Danske konger kan nemlig vælge at anerkende deres uægte børn ved at give dem tilnavnet Gyldenløve. Hvis kongen går ja til Gyldenløver, følger både rigdom og en plads ved hoffet. Men er I værdige til denne store ære? Vi skal sammen bevise, at I har blåt blod i årene. Kan du ikke bare lead the way? Så lad os gå ud og prøve første mysterie. Så vi skal tale om nu, hvem der er den største romantiker. Christian, det vil jeg jo argumentere for af mig. Jeg er den største romantiker, da jeg altid siger godmorgen, og at jeg sætter pris på dig som ven. Har du tænkt dig i forhold til vores relation? Ja, jeg føler også with the risk. I'm a risk guard. Ja, det er rigtigt. Ja, og det tænker jeg næsten, jeg er endnu mere. Er det rigtigt? Ja. Nå, men så har du fortjent for den. Jeg tænker, og dog så skal vi huske på, at Per faktisk har købt blomster til sin kæreste den anden dag. Boom! Og jeg har lige købt dig med på en rigtig dyr bus og en romantisk gåtur i Kongens Have. Og igen, til mig, jeg føler mig faktisk ret well treated. Exactly. Så jeg skal jo måske Per her. Okay, vi skal finde hjertet af Kongens Have. Så vi skal finde nu ham her på en eller anden statue. Christian, jeg kan se drengen på svanen. Jeg har opdaget ham først. Han er jo lige der. Wow. Okay, så hvad? Vi skal finde spor nu, eller hvad? Okay, Christian. Jeg går hen og kigger på den der dreng der. Han holder en krone og en svane. Tror ikke, det er kronen? Det må da være kronen. Altså på dette kort her, der har vi nu fundet den her krone, som er hernede. Så det må være det næste, vi skal derned. Okay, så det vi skal finde nu, det er åbenbart skovens konge. Og det er faktisk ikke et kongespil, vi skal finde. Det er den her hjort her. Flot. Jeg er ude. Jeg kan ikke en eneste dårlig mysterie mere. Vi bliver nødt til at give det en anmeldelse. Og lad os få det gjort lige nu. Vi giver den her 2 ud af 5. Jeg har skrevet, vi gik rundt i Kongens Have. Det var alt for kedeligt, og jeg vil hellere have givet 300 kroner for et ægte escape room. Skal vi tage videre til næste? Lad os gøre det. Frem med badebukserne. Vi har nu forhentet vores cykel, og nu skal vi over til den næste helt jammerlige turistoplevelse. Se hvor god han er. Se hvor dygtig han er. Han kører rundt her. Rundt forbi alle turisterne. Og her er den bus, vi allerede har betalt en gang i dag for at tage. Så vi lige kommer hen til det næste sted, og jeg har lige bedt Christian om at gå herover og så tage badetøj på. Fordi det vi er kommet til, det hedder vandlegepladsen. Og det ligger inde midt i en park, og heldigvis er det gratis. Men hvis der er én ting, det her sted her, det har, så er det rigtig dårlige anmeldelser. Og lad mig lige prøve at læse noget af det op. Det her er for 5 dage siden. Jeg bor i nærheden og har aldrig haft fornøjelsen af at finde vandet. Skuffende. Okay, så det er åbenbart en vandlegeplads, hvor der ikke er noget vand. Vi skal ind og se, om vi kan finde noget vand. Jeg har bedt Christian om at tage badetøj med, og nu skal vi se, om han bliver skuffet. Okay, lad os komme derind.
Se, hvad det går ud på. Okay, vi skal i Vandland, kom. Okay Christian, her er vandlejrpladsen. Ja. Altså det vibe, jeg umiddelbart får, det er, hvis man nu placerede LaLandia i Tjernobyl. Det ser da meget lækkert ud. Er det sjovt at være på vandlejrplads, Christian? Og simpelthen den er ramt af en form for tørke. Prøv nogle af alle de sjove hoppesten. Wow, det ligner du er med i Wipeout. Pas på, du bliver våd. Okay, kan vi lave en sjovt form for teaterstykke, Christian? Der var engang en mand, som var lavet af vand. Her er han. Nu døde han. Christian, der er et hamsterhjul. Yeah! Yes. Kom så, Christian. Kom så. Kom. Ej, det er godt nok lidt sørgeligt, synes jeg. Det bliver det vildeste vandlejrplads, nogensinde har set. Nej, okay, det er Hulk, der landede. 1 ud af 5. Det er nærmere 0 ud af 5. Jeg føler også, altså sådan, noget af det, som folk også siger, det er sådan, at der er virkelig meget ukrudt rundt omkring. Prøv at se de her. Sådan, ikke nok, at der ikke er vand, så er der bare fucking meget ukrudt over det hele. Under the sea. Under the sea. Okay, vi er færdige på vandlejrpladsen. Der er et sidste stop, som vi skal hen til, og jeg tror faktisk, at det bliver det mest overraskende af alle stopsene i dag. Okay, nu er jeg kommet ud til næste sted, vi skal hen, og det er København Zoo. Jeg har mistet Christian på vejen, men det, der er ret spændende ved København Zoo, det er, at den har faktisk ret gode anmeldelser inde på Maps, men hvis man så går ind på TripAdvisor, så er det en helt anden sag. Jeg må lige prøve at læse nogle af anmeldelserne for jer. For eksempel er der en for 3 dage siden, der har skrevet det her. Var på date med min kæreste i zoo. Super lorte oplevelse. Dyrene havde beskidt anlæg, og der var virkelig generelt dårlige forhold for mange af dyrene. Hos isbjørnene var der en gammel plastikdunk nede i vandet, samt mange af de kort, man får til at kunne finde rundt, lå også i burene. Virkelig skuffende oplevelse, vil aldrig mere støtte zoo. Okay, så altså, der er nogen, der er sådan fuldstændig raged over det her. Jeg vil sige, det er en af de steder med bedre anmeldelser, men nu skal jeg finde ud af det, og de lukker om en halv time, så lad os skynde os at komme derind. Okay, jeg er lige kommet ind i zoo, og jeg har så travlt med at sådan lige kigge mig omkring og fornemme, hvordan det rent faktisk er. Der er psyko mange turister herinde, men det er det dummeste nogensinde der. Jeg føler sådan, jeg har brugt så mange penge på den her video her, men nu skal jeg lige nå at se nogle dyr, inden jeg bliver smidt ud. Hej små mate. Det er som om de skriger, som om de kan så godt. Okay, så noget andet, som folk de brokker sig ret meget over, det var, at det sådan er kun fastfood, man kan få herinde. Og det føler jeg faktisk er legit nok. Jeg kan virkelig ikke se nogen steder, hvor man rent faktisk kan få mad. Okay, så har jeg gået med mine 2 kæmpe store kaminer. De ser ud til at hygge sig meget godt. Lad være, den er cute. Okay, den er sød. Ej, ja, den får alt muligt lækker bambus. Ej, hvor er det cute. Ej, den er seriøst så sød. Seriøst, der er ingen andre tilbage i den her park her. Okay, den ligger derinde. Hej lille ven. Der er sådan lidt noget skrald der. Noget skrald der. Okay, men helt ærligt, jeg har det sådan her, at der er nogle dyrepasser, der har styr på det her. Altså, det er jo slet ikke klamt. Og prøv, den ligger bare derovre og super mega hygger sig. Jeg føler, det er sgu så godt, som det kan være. Jeg ved ikke helt. Den skal i hvert fald ikke have 1 stjerne. Den skal heller ikke have 2. Jeg føler heller ikke, at den skal have 3. Jeg siger sådan noget 4 til sådan 5 ud af 5. Jeg føler, at det er svært at sige, om det er godt at have dyr i fangenskab. Men de gør det altså godt her. Og jeg vil ønske, at jeg havde noget mere tid herinde. Jeg har slet ikke set det hele. Og det er altså min anmeldelse. 5 ud af 5. Men jeg skal lige nå at gøre en sidste ting, inden jeg smutter. Okay, så her er vi foran elefanterne. Og det, der er interessant ved de her fyre, det er, at de har virkelig lange snabler. Og det er nok alt, der er at sige. Hvis du kunne lide den her video, så giv den noget kærlighed. Jeg har brugt alt for mange dumme penge på for eksempel at komme ind i zoo. Jeg håber at kunne lave noget, der virkelig er fedt. Og jeg har selv nydt virkelig meget at lave den her video. En due. Vi ses.